sammen og velkommen til en minimap. Awesome-map. Awesome-map. Det hedder ikke en minimap, det er okay, awesome. Awesome. Hvad skal vi spille? Connect. Connect. For. Hallo, connect, hallo. Connect for eller connect for den her. Eller den her. Okay, den her. Lad os se, hvad der står. Mm. Complete connect for using single first multiplayer for hard level CPU. Okay. Player is always welcome. Player 1 is always gravel. Player 2 is CPU. Is always sand. Vent, så hvad siger vi? Single player, multiplayer. Multiplayer. Start. Er det mig, der player 1? Mhm. Tryk. Hvor skal jeg klikke hen? Den der. Ja, du. Nej, det der knap foran mig. Det er sådan et spil, hvor du har farver, og du kan få fire linjer. Ah. Cool. Dig. Hvor satte du? Skal du ikke sætte først? Det bliver to nu. Så vi spiller fire på strip. Ja. Jeg owner til fire på strip. Man kan ikke se lige så meget. Okay, der. Jeg skal bare lige se, hvad farve du var. Det er min tur. Er det ikke? Nej. Okay. Nu er det mig. Ja, dig. Yes, dude. Hvad spiller vi egentlig? Spiller vi 3 på strip, eller hvad spiller vi? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er 4 på strip. Har du sat en ned endnu? Nej, det gør jeg nu. Okay, nu er det mig. Det her, det er en map for os. Hvis du kan se i dag, der har vi været igennem et for forskellige... Au. Dig! Adventure maps. Ja, og jeg rage nogle par gange. Helt seriøst, jeg mener det. Hvor er du lagt? Der. Det må du ikke. Player 2, you may go now. Player 1, you may go now. Jeg bløder min mund, og jeg har haft en stikpind i 30 sekunder. Bløder din mund, når jeg har slikpind? Hvad synes du slikpind? 1, 2, jeg vil se, hvad der 3. sker. Er det dig eller mig? Dig. Hvad gør det her egentlig ud på? 4 på strip. Det er dig. Men 4 på strip, så har jeg allerede vundet, ikke? Men... Det har du ikke. Jo, det har jeg. Hvad mener du? Jeg har allerede 4 på strip. 1, 2. Jeg er sand for helvede. Ja, jeg er gravel. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Nej! Men vent lige. Hvad lavede du? Kig du ud? Nej, prøv at se her. Connect for, jeg tror måske vi skulle læse reglerne. Welcome to the world of Match 2 technology. Match 2 technology is built in AI and it's one of the smartest computers on the planet. The Match 2 system responds to your input, therefore making the symbol of. Hvad laver du, Sip? Jeg resetter tingene. Hvorfor resetter du tingene? Det er, man står, man skal research. Okay. This system allows you to switch from single player to multiplayer. The match 2 is designed. Jeg vil spille tic-tac-toe. To be way more effective than... Jeg vil spille tic-tac-toe, kom så. Okay. Det der forstod vi ikke. Prik af. Multiplayer. Tic-tac-toe. Hvad er tic-tac-toe? Tic-tac-toe, det er... Nå, det er kurs og bolle. Ja, det er kurs og bolle. Held for at være ord. Mig først. Okay. Hvad står der?
Anyone can go first. Have fun when done. Okay, mig. Du starter. Okay. Og hvad? Bolle. Okay, så går jeg, lad mig se. Jeg har en virkelig god felt. Jeg owner kryds og bolle. What the fuck? Yeah, drone. I'm born. Nej, jeg har vundet. What the f? Det må vi ikke. Okay, ny regel, det må vi ikke. Reset. Der har jeg trykket. Jeg starter. Okay. Nej. Ja, helt sikkert sip. Ta-da! Du kan ingen vinde, det kan man se allerede. Jo. Nej! Jo. Kan man godt bare fire? Tic-tac, this is shit. Restart. Okay, det her shooter. Lad os prøve at tjekke det sidste game ud. Det er det samme som den anden. Connect 4. Lad os se, hvem der vinder den her gang. Vi spiller seriøst. Seriøst. Det hæver. Okay, den her, den er god. Once someone has reached the top of the squares, the other squares reset the system. Når vi skal komme til toppen. Nej, hvad? Jeg har læst de her regler. Okay, skal jeg? Ja. Welcome to the Connect 4 Easy Single Player Game. Single Player Game ud. Nå, det er kun lige spil. Og vi spiller lige Tic-Tac-Toe for seriøst. Okay, held for start. Ja. Tada! Tada! Lad mig se... Tada! Ej, du er dum. Nej, hvor er dum. I said the wrong place. Ah, min fjernsyn er gammel at slukke. Eller min ekstra skærm. Hvor sætter du? Hvor sætter du? Hvor sætter du? Der er ikke nogen, der kan vinde den her. Ny start. Du starter. Hey, hvad lavede du der? I'm winning this shit. Let's go. Let's head key. Take the fall damage! Take it! Let's bring det her op i luften. Det var vent. Game mode mig lige. Game mode mig lige. Nå, OP. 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 OP, Mads! Du gider ikke gøre andet. Jo, jeg skal nok. Kære inventory. Hallo, OP mig. Lad det være! 3, 5, 6, 8. Hvorfor kære et inventory? De har gjort, så man kan ikke få en TNT. TNT. Åh, man kan godt have TNT minecarts. Again? Yes, you can. Det er jeg god til.
Jeg kan ikke finde ud af at lave den der, de laver. Det kan jeg. Den er, man gør. Prøv at se. En der. Hvad? Hold. Ja, de, jeg tror, de har skiftet system, så man kan ikke gøre det der fail mere. Oh. Shit, hvad lader du dernede? Spring af ting. Lad os lige tage og kigge på noget af det andet redstone. Jeg synes ikke, det var særlig impressive, det her. Nå ja, det læste, men jeg tror, det vil være mere. Jeg kan ikke helt se, hvad meningen med i det er. It's the final radio countdown. Why don't this shit explode? Prøv at komme og se mig. Whee. Okay. Okay, prøv at se her. Prøv at se min mesterværk. Tick tack, this sucks. Prøv at se min mesterværk, Mads. Hvor er du henne? Så skal vi lige sætte mine rails overalt. Fordi de har ændret tingene, som jeg kan ikke. Sådan der, var det godt nok. Så man kan ikke længere lave den der glitch, hvor man bare springer super højt. Ja. Nederen. Oh shit. Okay, nu er der ikke, nogen, der skubber til dem, vi sætter. Rejs dig og flyv, Sip, så du ikke kommer til at skubbe til dem. Skub! Wow. Og vi laver den udenfor, Player one, you may now go. Vi laver en lang system. Sip herude. Holy shit. Mads, nu kommer jeg til TNT. Holy shit. Oh. Okay, vi skal lave den bedste TNT-kanon. Jeg laver min egen, okay? Du laver din. Okay. Bedste minecart-kanon. Nej, vi skal bare have dispensers og så videre. Det. Den er ikke også, den bliver genial. Den ser endda genial ud. Ej. Sprang din allerede? You're not ruining... Bitch. Det var ret smart, det der med cirkel, Mads. Prøv at se her. Kan du bare sætte sim? Åh, oh, hvad? Vi kan lave en firkant! Prøv at se her, hvis jeg prøver at lave lige en firkant. Okay, vi skal se, om der kan få sat flest ind i den samme, uden at de eksploderer. Jeg kan slet ikke sætte mere end 4 derind. Au. Jeg har sat 5-10. Hvordan gjorde du det? Det går bare rundt i cirkler. Okay. Se, vi laver en kæmpe cirkel. Okay, vi laver den herude. Her hvor jeg er, herovre. TP. Jeg er i gang. Ja, okay, så laver vi. Jeg laver den hele vejen over til dig også. Nej, kom her, lav det med mig, Sip. Okay. Ej, jeg er allerede i gang, Mads. Jeg har lavet en lang en. Det er også. Mine multiple TNT-cirkler, mand. Jeg forstår ikke, hvorfor var der så mange, der synes mappen var god. Jeg tror måske, at der var et eller andet, vi har glemt at enable eller sådan noget, som gør det slet ikke dude. Har du set, hvor stor det er, jeg er i gang med at lave her?
Okay, man må ikke ødelægge hinandens nu, okay? Okay. Det vil være lidt nederen. Du skal prøve at komme til min. Jeg kommer om lidt så. Jeg siger til, når du kommer til min, okay? Jeg kommer også til at din her om lidt. Ellers, jeg kommer lige at kigge på din her lige om lidt. Inde i midten skal der lige være sådan en her. Det kan være lige meget inde i midten. Hvad så, har du fyldt alt dit ud nu? Er du gammel med at fylde TNT ind? Nej. Jeg skal lige overse, hvor stort dit er. Jeg skal nemlig snart til at fylde TNT ind. Jeg skal til at fylde... det ser faktisk pænt cool ud. Jeg kan godt lide din. Vil du hjælpe? Hvad? Vil du hjælpe? Prøv at se min. Mit ligner bare som værktøj. Der skal der sættes TNT. Det lyder ikke godt. Jeg venter på min. Jeg har brug for hjælp til min. Nu rykker de så. Jeg stopper! Nej, springer de. Ja, det gør jeg. Altså, de springer ikke meget. Jeg har det ikke gjort! De springer ikke endnu. Jeg bygger på min, okay? Okay, jeg laver lige sådan en sej en her. Jeg tager kanterne til sidst, der hvor det drejer. Det forstår du godt, ikke? Står du still? Still. Det her ikke også, det bliver en sjov en. Det er min sjov en. Jeg laver lige på min, okay? Du må ikke komme endnu. Jeg er ikke færdig. Du må ikke røre ved det. Mads! Vent lige. Kan du ikke lave din egen... Lav din egen ikke tæt på min. Okay. Den vej. Vist dig. Det er stadig tæt på. Bare rolig. Du er ikke lov, at du springer på min. Pas på, Sip. Whee! Hvad var det for et heste? Whee! You can't handle this heat, man. Jeg laver vi lige lock up redstone ting her. Lock this on. Purpose. Shit, dig, mand. Okay, vi laver også en mega lang en, og så kører de. Ja, og så sætter jeg TNT hele tiden. Så kører de bare, så ender de bare. Jeg sætter sådan en redstone her nedenunder. Hvis jeg går bare bounce, så du sætter redstone. Nej, det er redstone tænder ikke TNT. Du kan bare sætte dem ved siden af. Det er meget... Ikke længere, Sip, ikke længere. Det her bliver ikke engang vores adventure map, det er bare det TNT. Sip, ikke længere. Nej, ikke tilbage igen, ikke tilbage igen, Sip. Jo. Prøv at kig. Jamen, vi venter lige med at tage den tilbage, det prøver vi næste gang så. Vi stopper den lige her. No shit.
Lille. Oh shit. Woo! Drive, bitches. Hvorfor synes jeg ikke? Ui, det lød særlig godt. Hvorfor? Okay, jeg har en måde, man kan launche en det længst. Ja. Du gør sådan her. Du sætter tre af dem. Og så sætter du bare tre cards. Nej, vi laver en ny verden, vi laver bare redstone, okay? Det kan vi gøre bagefter. Nu spiller vi det, laver vi det her færdigt. Så laver vi sådan en redstone verden bagefter. Ej, på en kæmpe big TNT. Nå. Jeg tror du ikke, vi skal sige tak, fordi alle sammen er? Tak, fordi I så med alle sammen i vores ikke rigtige... Ej, hvis ikke du selv lavede, er jeg stadig filmer. Nå, jeg filmer hele tiden. Tak, fordi I så med alle sammen i vores spring den her random rainbow map i luften, eller hvad fuck det nu var. Nå. Lade her. Men ja. Tak fordi I så med. Håber I kunne lide den, selvom det nok ikke var sådan særlig sjovt, men det var meget sjovt for os, så håber I kunne lide den. Tak fordi I så med, og ses, og husk giv den en like, hvis I synes den var rigtig fed. Giv den en dejlig like med hovedet ind i like-knappen. Ja, yeah, smash that like button. Smash that like button, hvis jeg får højt. Copyright, ej. Nå, tak fordi I så med.